What's up YouTube? Minecraft Join the Call og en af mine venner. Vi skal spille Black Ops. Ja, yeah, Sammy Boy Deadass. Ja, ja, ja. Ingen gider at høre på dit navn, lille dreng. Det var fedt, jeg var. Nå, så skal vi lige lave det lidt. Jeg har ikke fået skaffet mig noget til at optage det med ordentligt endnu, så I kan se det hele skærmen. Men jeg får snart at skaffe mig noget. Ja. Og hvis I kender Black Ops, så har vi sat den til 500 point. Det er ultimative, ikke? 5.000 point, ikke 500. Yes, yes. Det er jo ultimate tid. Ja, ultimate. Og det er Black Ops. Og ja. Jeg har taget mine venner mod mig. Det er Black Ops 1. Ja. Kort følge Black Ops. Fulde navn. Yep. Men det er en af, fordi der er mere end et spil. Okay, jeg fik lige lidt af noget en dårlig start, men det er en af mine venner. 7 år. Jeg er kun level 50. Det vil sige, de højeste leder mig. Det er jo det eneste, jeg kun lige er i, ikke altså? Altså, vi er sådan cirka prof, vi skal bare varmes op. Og jeg elsker at bruge mit yndlingsvåben, den her gale. Jeg kalder den nogle gange en gale. Det er sjovt. Og i næste video, så er det en anden, så er det mig, der spiller. Yep. Og så den tredje video, spiller vi alle sammen sammen. Ja, det vil sige, kun os to. Ja. Og måske kan vi også finde nogle flere, der vil med. Det ved vi ikke. Og det er jo aften, så det bliver nok lidt svært. Nej, men på et andet tidspunkt. Ja, ja, ja. Det. Og vi bruger bare din iPhone til at optage igen. Men på et andet tidspunkt, så skal vi nok lave lidt bedre grafik og sådan noget. Ja, ja. Jeg kan love jer, på, at jeg på et tidspunkt får sådan noget halvøjsetboks noget, så jeg kan optage med, så I kan se hele skærmen. Nu YouTube. Den mangler stadigvæk lidt højere opsag i næste gang. Ja, det må jeg undskylde. Det må jeg undskylde, at vi bruger nogle høje bøger til at sætte kameraet på. Det er vel ikke så galt YouTube, altså I kan jo se den næste af jer. Stokket og laver jo altså. Det er vel det vigtigste. Men I bedre bare kan se noget. Og vi skal nok love næste gang, så bliver det lidt bedre grafik. Nipper. Da! Help me! Kan I se, vi er sådan cirka nok gode. Vi gider bare ikke at varme os op. Men nu kommer der, altså på YouTube, klapper af den. Og den går i gang nu. Ah, du skal lade, hvis det lyder, du. What the heck? Oh. Yeah.
Woohoo! Make this the kill! My gosh, we might have figured just to kill the clouds. No, it's gonna be no problem. I'll stop really and machine. Yeah. No way, not a YouTube. No. Hi. Yeah.